Vi har konstateret, at der er behov for et tværgående samarbejde, fordi med den opsplitning, vi har i vores organisationer, så sidder man forskellige steder, og så kigger man i sine egne regler og procedurer, og så glemmer man egentlig den der helhedsorienterede indsats. Jamen altså tanken er jo, at vi mødes cirka en gang i kvartalet, eller når der er behov for det. Og det gør, at når vi i det daglige sidder med en konkret sag, så ved vi, hvem det er, vi skal ringe til. Vi har et ansigt på, vi kender hinanden, og det tror jeg, det giver en hurtigere sagsbehandling for borgeren, og det betyder også, at vi tænker mere helhedsorienteret. Så vi klarer faktisk mange sager i det daglige. Vi skal jo også bare betragte det som et sparringssted og komme med nogle input. Har du tænkt på det? Kunne vi gøre sådan? Og så synes jeg, så er erfaringerne, så har man oplevet, når der kommer nogle cases, så kommer der nogle nye vinkler frem, hvor vi siger, okay, vi kunne måske også lige det og det. Dialogen mellem os som sagsbehandlere, den er blevet meget mere tvangfri og lettere. Fra at vi ikke over i beskæftigelsesforvaltningen vidste, hvem vi skulle henvende os til, når vi havde et spørgsmål, hvor vi tænkte, det var kompetencemæssigt forankret, så ved vi jo nu, hvem vi skal ringe til. På medarbejderplan kommunikerer vi direkte, men der, hvor det er lederne, der er repræsenteret, så ved vi også, at der er en eller anden implementering tilbage i systemet. Det gør tingene lettere. Men det, der er vigtigt, det er i hvert fald, at man bag linjerne i systemerne arbejder sammen. Fordi det giver så også den der effekt, at borgeren får en bedre ydelse. Vi jo dels repræsenteret beskæftigelsesforvaltningen og socialforvaltningen. Så vil vi jo rigtig gerne have det samarbejde med sundhed og omsorg, som dækker rigtig mange ydelser i forhold til de borgere, vi også er med at gøre. Og så er det jo så forskellige grupperinger fra de respektive afdelinger, vi dækker ind. Så vi egentlig forsøger at komme ret bredt omkring. Man skal nok erkende, at der er en, der skal tage bolden. Det vil sige, at der er en, der skal ligesom sige, at vi er villige til at påtage os en sekretariatsfunktion i en opbygningsfase. Og det er jo bundlavpraktisk overhovedet at få indkaldt til de her møder, få udsendt dagsorden. Hvem laver kaffe og sådan ting? Det er ret vigtigt. Så de deltagere, man inviterer, i og sig kan komme roligt afslappet og sætte sig ned og koncentrere sig om det, der er på dagsordenen. Så skal man finde en dagsorden, som er relevant, hvor der reelt er noget koordineringsmæssigt behov. På møderne, der har vi sådan en blanding af, at vi tager nogle generelle spørgsmål op, problemstillinger, og forsøger at få dem belyst, og nogle konkrete cases, som handler om, hvem er det, der skal ind her og trække i nogle tråde, for at vi får en bedre løsning for borgeren. Så sekretariatsfunktionen i forhold til mødeindkaldelse, dagsorden, referat osv., den skal være forankret. Og så kommer den næste udfordring, det er så at holde den ved lige og følge op på det, og ikke bare ligesom sige, nu har vi haft de første 2 møder, men hele tiden få den ind, og det er det, der mener med at få den ind i driften, og ligesom sige, vi skal også have en forpligtelse på, at i den her kommune, den borger, der har en sag et andet sted, hvordan helheds ser vi på den der sag. Vi skal finde nogle deltagere, som også vil det her netværk, og som vil bære det tilbage i egne rækker. Møderne er egentlig, kan man sige, skelettet, der sørger for, at modellen bliver opretholdt. Fordi arbejde foregår jo også imellem møderne. Det foregår dagligt. Det vil sige, at du får en masse tid foræret ved, at du ved, hvem du skal henvende sig til. Du får en kollega et andet sted, der kan hjælpe dig med at løse den her sag. Så du sparer, er det min påstand, faktisk tid.